Jeg vil nu forklare, hvordan man bruger vores spektrofotometer. Vi har nogle spektrofotometer til vanilsystemet, som man også via USB-porten kan koble til sin computer og bruge Log-O-Lite til at styre og gemme sine målinger. Først vi skal gøre, at vi skal nulstille, hvis vi går ind i Calibrate, spektrometer. Og så skal får vi at vide, at lampen skal varme op først. Og så skal vi placere en blank cuvette, det vil sige vores nulprøve. Så vi har en cuvette med demineraliseret vand, som vi sætter ned i spektrofotometeret, så lyset går igennem på den rigtige måde. Der er en trekant og en lampe, der markerer lysvejen i spektrofotometeret. Okay, så er warm-up complete. Finish calibration. Okay, så er vi klar til at måle. Og nu har jeg altså en prøve med noget brun til målelåg, som jeg prøver at måle på. Så trykker jeg på Collect. Og så kan vi se, at skalaen er helt forkert. Så trykker på Scale, så den autoskalerer. Og stop. Nu har vi målt. Nu får vi så scannet hele spektret. Vi kan også gå ind og vælge en vis bølgelængde. Nu kan vi se, at den absorberer for eksempel ved 450 nanometer, hvis vi synes, at der vil vi gerne måle. Fordi der har vi en høj top. Så går vi ind og trykker på Wave, og så kan vi se for eksempel absorbans over tid, hvis vi skal måle en eller anden tidsafhængig prøve, eller hvis vi for eksempel skal have en standardkode, så vil vi sikkert gerne have absorbans imod koncentrationen af et eller andet stof. Og det kan man så vælge her, hvordan. Og så skal vi så vælge en bølgelinje, vi nu vil måle ved. Og nej, vi behøver ikke at gemme vores data. Og så er vi klar til at måle igen. Den har så en observans på 3 ved 473 nanometer. Så vi må nok hellere fortynde for at kunne bruge dataen til noget. Nu har jeg så fortyndet prøven, og så prøver vi at måle en gang til. 0,8. Det lyder lidt bedre. Vi vil gerne holde os under 1.